Suddenly we find out our roof in the market was declined, and we think, okay, one day will be disappeared. So then we need looking for an area to fit our product, fit our solution. And then some customer to CC, I want to use the basement, but inside is too dark. And then we see this demand, so we try to pick our windows from on top of the roof, put on the basement. For any new thing that come, you have to face this kind of internal challenge. You need to talk to people, you need to select the right people to support you in the keys process, and you need to really show successful key story, success sample project, and to show to others we can make it. Jeg kom som glasperson, og nu arbejder jeg rigtig meget med profiler. Man bliver hele tiden flyttet her. Vi kan alle sammen sidde og kigge på nogle værktøjer og være projektleder, men det at lære mennesker at kende og udnytte deres forcer, det kræver lidt mere end en regnemaskine. Jeg tror helt sikkert, at vores udfordring det er, at vi vil gerne gøre det rigtig, rigtig godt. Vi vil gerne være rigtig, rigtig grundige og lige teste både den ene og den anden retning og være sikker på, at vi har afdækket alt. Det synes jeg også er en god egenskab at have, at vi gør det. Og så er der nogle gange nogen, som stopper os, inden vi gør alt for meget i det. Jeg tror, når man praktiserer grundighed, så er der også en stolthed af, når man er færdig, at man ved, at man har gjort det godt, at man får et godt resultat ud af det. Det gør man ikke, hvis man jabber alt for meget igennem det. Prostě tady těma hodnotama žijeme. A mělo by se tak žít na celém světě. Všude všichni, no, nemělo by to být asi jenom tady u nás, ale prostě všude. Bylo by asi líp. Hodnoty Velux jsou určitě přínos tady pro všechny nás, co tady pracujeme, a měli by se dodržovat a rozšiřovat se globálně všude. We can always be bolder, we can always be more aggressive, we can always be faster to market, and we're going to have to be in the future. We're going to have to respond to customers faster. Our competitive formula is under constant threat by our competition, by architectural designs that may not be in our favor. We have to be able to react. We have to be able to take this 10, 12,000 employee company and make it react like a startup. And that takes a lot of passion, a lot of energy, a lot of drive, but it takes also a certain degree of risk taking. We have to be willing to make sound business decision with a certain degree of risk, measured risk as always, but that risk taking ability and willingness is very, very important. Altså i forhold til konsensus i Velux, der prøver jeg meget at skelne imellem, hvad er det, vi på den ene side siger, der er meget kritisk, hvad er det, vi siger, at vi gerne ønsker, der skulle være fælles, og så har vi alt det lokale. Og alt det lokale, det skal de enkelte steder selvfølgelig hele tiden prøve på at forbedre sig indenfor. Når vi begynder at snakke det, der er kritisk, der er det meget, meget vigtigt, at vi gør tingene på den helt samme måde, uanset om vi for den sags skyld er i Kina, eller vi er i Polen, eller vi er i Danmark. Fordi hvis vi ikke har det udgangspunkt, så er det meget, meget svært at kunne sikre, at vi også i morgen eller om et år for den sags skyld har nogle produkter, som er robuste på vores marked. Og den bedste måde, hvorpå jeg mener, at vi hele tiden kan sikre det, det er hele tiden at have den her meget, meget tætte dialog, både formelle, men også uformelle dialog i forhold til, eller alle de interessenter, der arbejder med det her, de har forståelsen af de givne dokumenter, eller hvad det nu er for nogle krav, vi har, og sørger for, at hvis de har nogle input til det, så får vi taget dem op centralt. Мы нормально разговариваем, нормально общаемся, разговариваем на «ты». По возрасту тоже не делится. В общем, я ни разу не слышала, чтобы здесь кто-то когда-то хоть повысил голос. Все разговаривают ровно, спокойно.
это даже с другими отделами мы дружим. Мы можем помочь. К нам приходит, пожалуйста, с другого участка, к нам приходит на помощь. Когда что-то у них нет, не работает станок, допустим, у нас как-то, нет такой границы, что вот этот участок, этот. Приходишь наверх, туда, в офис, там тебя поймут. Совет нужно, пожалуйста. Попросить что-то сделать, пожалуйста. Команда, да, есть.